Gennem arbejdet med KIE-modellen er vi i fællesskab kommet frem til ideen blokkommunikation. Vi har arbejdet inden for det kreative, innovative og entreprenante rum. Vores idé tager udgangspunkt i, at eleverne påtager sig nogle forskellige roller af historisk, faglig og sproglig grad. Læreren skal give dem et overordnet emne og et diskussionsspørgsmål og uddeler derefter de forskellige roller til eleverne. Eleverne skal så selv læse selvvalgt litteratur med henblik på at tilegne sig sproglig og ideologisk baggrundsviden. Eleverne går ind på deres blog og skriver som de forskellige roller, de har påtaget sig. Det er et krav fra lærerens side, at eleverne alle skriver et bestemt antal ord i form af en blog og supplerende kommentarer. Inde på bloggen vil der være mulighed for at vælge imellem alle udskolingsfag i venstre kolonne. På siden vil overemnet og underspørgsmålene også kunne ses, som det viste eksempel. Formålet med den kommunikative blog er et højt fagligt supplerende niveau, sproglige virkemidler, kommunikation på en saglig måde, en historisk, samtids, ideologisk og faglig viden. Denne blogkommunikation vil derfor fremme deres sproglige, kommunikative og faglige viden. Et eksempel på det kunne være følgende svar til Sokrates' blog omkring viden og videnstilegnelse. Grundtvig siger: mennesket adskiller sig fra dyrene ved at have sprog og bevidsthed. Sådan er det skabt, og det har derfor mulighed for at forholde sig til sig selv og de omgivelser, som det er en del af. For eksempel historien, kulturen, religionen og samfundet. På den baggrund er det vigtigt, at mennesket oplyses om livet. Sigmund Freud svarer hertil: mennesket er af natur uforbederligt, ondt og aggressivt. I påstanden om, at man ikke kan lave om på den menneskelige natur, ligger også, at man ikke kan lave om på det etablerede system. Mennesket er et stykke natur, som kan forklares ved hjælp af naturens lovmæssigheder.